Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en video. Endelig er jeg hjemme fra ferie og skal tage i gang med videoer igen. Og hvilken dag at komme hjem på, fordi Premier League starter i aften kl. 21, Liverpool Norwich på Anfield. Og i den anledning har jeg simpelthen valgt, at jeg ville lave en Premier League prediction alligevel, selvom jeg i første omgang havde tænkt, at det ville jeg ikke, fordi jeg under hele transfervinduet ikke har fulgt særlig godt med. Men så i går på vej hjem og transfer deadline dag og alt sådan noget der, blev jeg alt for hyped, og jeg tænkte, at jeg skal have en video i dag, så hvorfor ikke lave en Premier League prediction. Og inden folk kommer alt for godt i gang med at spørge om det, så ja, jeg har købt nogle fodboldtrøjer på ferie. De er falske dog, man kunne ikke rigtig finde nogle ægte trøjer dernede. Jeg har altså købt den her PSG-trøje herover, og så har jeg købt den her argentinske landsholdstrøje med Dybala. To rigtig fede trøjer. Det er selvfølgelig ærgerligt, at de er falske, men jeg tænker, det går over. Jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med Premier League prediction. Det kan godt være, at videoen bliver ret lang, men jeg kommer til at mest fokusere på de gode hold. De mindre gode hold har jeg ikke sat mig så meget ind i andet end deres største transfers, og jeg tænker bare, at det bliver sådan lidt hip som haps, hvor de ender henne. Hvis vi starter med de tre nedrykker, så har jeg altså Sheffield United til en sidst, Brighton nummer 19 og 18 Norwich. Og jeg tror, Norwich det kommer til at blive sådan et elevatorhold, som kommer til at rykke op og ned i nogle sæsoner. Måske på et eller andet tidspunkt kommer de til at placere sig fast i Premier League. Det skal jeg ikke kunne sige endnu. Sheffield United tror jeg bare simpelthen ikke er god nok. Og Brighton overlevede lige med 2 point sidste år, og jeg tror altså i år, at det bliver tid til, at de rykker ned. Så har vi fået sat nogle flere hold på, nummer 11 til 17, og her skal vi selvfølgelig gå lidt mere ind i, hvad holdene har købt, og hvorfor jeg tror, at de ender sådan. Hvis vi starter med nummer 17, Crystal Palace, jeg synes, de har et godt nok hold til at overleve Premier League, men i det, at de simpelthen bare har valgt at sige, at de ikke vil sælge Zahar, selvom han rigtig gerne ville væk. Der har været rygter selvfølgelig både til Arsenal, til United og til Everton, mest til Everton, men de valgte altså at beholde ham, og det lyder som om, at han er rigtig, rigtig utilfreds. Så derfor tror jeg, at de kommer i krise på et eller andet tidspunkt, fordi jeg tror ikke, Zahar han kommer til at carry lige så meget, som han har gjort de sidste mange år. Og de har ikke hentet nogen rigtig gode spillere til holdet. De har hentet Gary Cahill i Chelsea, som er en rutineret herre og fundet i midterforsvaret. Så har de hentet James McCarthy fra Everton, Camarasa fra Real Betis og Jordan Ayew fra Swansea. Hvilket jeg ikke føler er sådan Premier League standard spillere selvfølgelig, udover Gary Cahill og James McCarthy. Men ja, jeg tror Crystal Palace ender nummer 17. Og så kommer vi til nummer 16, Aston Villa, som er det hold i Premier League, der har brugt allerflest penge. Og jeg synes faktisk, de har lavet nogle rimelig gode handler, men jeg tror stadig, de har nogle spillere, der lige skal vende sig til Premier League. De har selvfølgelig stadig Jack Grealish, som er deres helt store stjerne, og som nok havde endt i en Premier League-klub, hvis ikke Aston Villa havde rykket op. Og det er også derfor, jeg tror på, at det er det oprykkerhold, som gør det bedst. De har blandt andet hentet et 3CG, som mange af os jo kender fra FIFA. Så har de hentet Tom Heaton til målet. Minks, som er kommet på en fast aftale. Jeg mener også, han spillede der sidste år. Matthew Target til venstrebakken og Wesley fra Klub Brygge, som også er en god spiller. Så en del gode handler fra Aston Villa. Jeg føler dog ikke, at de kan komme sådan længere op. Det kan godt være, at de ender nummer 13, 14, 15, men jeg sætter dem altså umiddelbart til en 16. plads. Burnley har i mange år ligget det samme sted i Premier League, og det tror jeg, de gør igen. Sådan omkring nummer 12 til 17, et eller andet sted dernede i den nederste halvdel. De har fået hentet Danny Drinkwater til midtbanen, så har de hentet Jay Rodriguez til toppen, og det er sådan det, de lige har hentet. Men jeg føler stadig, at deres hold er godt nok til at spille Premier League, det er godt nok til at overleve Premier League, men jeg føler ikke, det er godt nok til en top 10. Jeg kan huske for nogle år siden, der havde de det her med, at de altid vandt 1-0 på hjemmebane på et eller andet hovedstødsmål, og det gjorde, at de endte lidt højere op. Jeg føler dog, at holdene har nemmere ved at lukke dem ned nu, komme igennem deres forsvar, og derfor tror jeg, de ender nummer 15. Southampton ligger også der i ingenmandsland. De har hentet Danny Ings på en fast aftale fra Liverpool nu. Jeg har ikke så meget at sige om, men jeg tror, de ender i midten, ligesom Burnley, Aston Villa. Det kan være sådan lidt, om de ender nummer 12 eller om de ender nummer 16. Det er egentlig lidt ligegyldigt. De skal nok overleve. Jeg tror ikke, at deres hold er dårligt nok til, at de kommer i nedrykningsfare, men jeg tror cirka, at de ender lige under midten. Så når vi til Bournemouth på 13. pladsen, som er et ret interessant hold, i hvert fald for mig. De har selvfølgelig hentet danske Philip Billing. Det bliver spændende at se, at han bliver i Premier League, og hvordan han gør det. Og så har de altså lånt Harry Wilson i Liverpool. Noget jeg er meget skuffet over faktisk, fordi at jeg havde forventet, at han ville kunne bidrage til bredden i Liverpool den her sæson her. Men det bliver selvfølgelig spændende at se, at han skal spille Premier League nu, når han var, ja, tror jeg i hvert fald en af de bedste i Championship sidste år. Så jeg spotter altså Bournemouth til at være et af de bedste af de her under midterhold. Newcastle er også et spændende hold. De har mistet manager Rafael Benitez, og så har de solgt Josep Perez til Leicester. Men ind er kommet Andy Carroll, Saint-Maximin og Joe Linton. Tre rigtig gode offensive spillere, som altså skal prøve at dække det her rum, der er blevet forladt af Josep Perez. Og det tror jeg, det bliver rigtig godt. Det er tre rigtig stabile spillere, en kantspiller og to angribere. Og det tror jeg altså, det gør, at de også kommer til at være et af de bedste af de her under middelhold
Newcastle sætter jeg på 12. pladsen i år. Watford har haft et spændende vindue. De smadrede deres transferrekord, da de hentede Sarr i Rennes, og udover det, så har de også hentet Danny Welbeck på fri transfer. Og to offensive spillere, som måske kan bidrage til det her offensive fodbold, som Watford spiller. De har i forvejen rigtig, rigtig mange gode offensive spillere. De har Troy Deeney, Andre Gray, Deulofeu, Roberto Pereira, og det kan altså nu blive endnu bedre med Sarr og måske Danny Welbeck. Vi må se, hvilken forfatning han kommer i. Det er jo hans første klub i rigtig lang tid, hvor han måske kan spille fast, så det bliver spændende at se, hvor god han er, om der er noget mere slutprodukt på. Men jeg har altså i hvert fald Watford til at ende nummer 11. Og så kommer jeg altså til noget af det lidt mere spændende. De fire hold, som jeg tror kan måske udfordre top 6. I år har jeg ikke sat dem til at komme ind i top 6, men i min optik kunne det altså godt være i år, at det skete. Everton og Wolverhampton ligner to klubber, som rigtig gerne vil ind i den her top 6. Og med de to hold, jeg har på 5. og 6. pladsen, så kunne det måske godt ske i år. Men i hvert fald har jeg West Ham på 10. pladsen. Det helt store, der er sket i West Ham, det er, at de kom af med Marco Arnautovic, og i stedet har de hentet Haller. Eller har lært, hvad man nu skal kalde ham, i Eintracht Frankfurt. Og det tror jeg, det bliver sådan meget lige. Jeg føler, at Arnautovic er en bedre spiller, men jeg føler altså også, at han kommer til at gøre det godt i Premier League. Så derfor tror jeg, at West Ham de igen kommer til at ligge med oppe, men jeg synes stadig, at de tre hold, jeg har ovenover lige nu, de er bedre. For Leicester, som jeg nævnte tidligere, har altså købt Ayoze Pérez, men ud er så også gået Harry Maguire, og de har ikke rigtig hentet noget til at erstatte ham, så jeg ved ikke rigtig, hvordan deres midterforsvar kommer til at se ud, men rent offensivt, der har de altså fået hentet Josep Pérez, udover det, så har de også fået hentet Juri Tielemans og Payet til midtbanen, så et rigtig spændende hold i Leicester, som jo har været gode i rigtig mange år, og som stadig har en rigtig god trup, også nogle unge spillere i Barnes og Gray, så det bliver spændende at se, hvad de kan i år. Jeg tror i hvert fald, at de kommer op i top 10, og jeg tror også, de ender på 9. pladsen. Wolverhampton har også gjort det rigtig godt i transfervinduet, og de gjorde det også rigtig godt sidste år. Jeg mener, de ender på 7. pladsen, uden at være helt sikker. Men de har altså fået faste aftaler med Jimenez, som nok var deres bedste spiller sidste år, og Dan Donker, den belgiske midtbane forsvarsspiller, som også er rigtig god. Udover det, så har de altså hentet Vallejo på lån i Real Madrid, og Patrick Cotrone i Milan. Så jeg ved ikke, jeg tror, det bliver en lige så god sæson som sidste år. Jeg tror bare, Everton har overhældt dem i spillermateriale. Everton har virkelig gjort det godt i det der transfervindue, og det glæder mig til at snakke om. Men først og fremmest, Wolverhampton, de bliver nummer 8, tror jeg. Og så har vi Everton, og lad os lige gå igennem, hvem de har købt. Fordi de har købt Jonas Løssel, André Gomes, Fabian Delf, Gebamin, jeg ved ikke lige, hvordan man skal udtale hans navn, Moise Kean, Djibril Sidibe og Alex Iwobi. Og det er altså nogle rigtig gode handler, og det hele det kommer af, at de skulle skille sig af med Idrissa Gueye, som jo skiftede til PSG, hvilket er et rigtig stort tab for Everton. Men så har de altså fået Gebamin og Fabian Delph og André Gomes ind, som kan spille den position. Og samtidig med det, så har de hentet Iwobi og Moise Kean til det offensive. Det betyder, at de har rigtig mange spændende offensive kræfter nu. Jeg synes, det er gode handler. Alex Iwobi måske lidt overpris, men jeg tror altså, at når han spiller i en klub, som ikke er Arsenal, så tror jeg måske, at han gør det bedre. Det ser vi bare med spillere tit. Det er ikke fordi, jeg synes, at Arsenal har gjort noget forkert ved Iwobi. De har givet ham masser af spilletid, han har fået masser af frihed. Men det kan altså godt gøre noget godt for de her spillere, som mangler lidt selvtillid, lidt slutprodukt, når de bare kommer til en ny klub, og en klub, som måske ikke er bedre end den, de har spillet i før. Så generelt et rigtig godt transfervindue af Everton, og det ligner altså virkelig et hold, som gerne vil prøve at presse på i top 6. Jeg tror, de ender nummer 7 i år, men hvis det skulle være nogensinde, så kunne det altså godt være i år, at top 6 ikke kommer til at ligne den plejer. Og det er der selvfølgelig en grund til, når vi kigger på de to hold, jeg har sat som nummer 5 og 6. Fordi det er altså to hold, som stadig selvfølgelig er top 6 material, men som der er rigtig mange spørgsmålstegn ved. Hvis vi starter med Chelsea, som jeg sætter til at komme på 6. pladsen, så har de altså mistet den forhenværende bedste spiller i Premier League i Eden Hazard. Udover det, så har de fået en transferkarantæne, som har gjort, at de ikke rigtig har kunnet hente spillere. De har fået Mateo Kovacic, som var på lån sidste år, ikke gjorde det fremragende, men han var okay. Ham har de fået ind fast, og så har de selvfølgelig hentet Christian Pulisic i Dortmund. Og jeg har simpelthen en fornemmelse af, at det her med Hazard, det kommer til at koste dem. Det kan godt være, jeg kan godt forestille mig, at de får en rigtig god start på sæsonen. Nogle af de her nye spillere, Mason Mount og sådan nogen, der også er kommet tilbage fra lån, Abraham, at de gør det godt. Men så på et eller andet tidspunkt, så kommer der noget modgang, hvor de har brug for den Hazard, som de ikke har mere. Og det tror jeg simpelthen, det koster. Og jeg tror, Chelsea de ender på 6. pladsen. Også fordi, at de skal ud og spille Champions League. Og jeg tror umiddelbart, de har en okay stor trup. De har fået mange af de lånte spillere tilbage, men de har bare ikke klassespiller over hele truppen nok til at kunne gøre det godt i både Champions League og Premier League, så jeg tror desværre, det er dem, der kommer til at trække det korteste strå i top 6. Og så kommer vi altså til Manchester United, som jeg sætter på en 5. plads, og det gør jeg, selvom at jeg synes, de har handlet rigtig godt ind. De har hentet en vanvittig god højreback, Wan-Bissaka, de har hentet en vanvittig god midterforsvar i Harry Maguire, men de har så også solgt Lukaku op foran og ikke rigtig hentet noget ind. De har selvfølgelig hentet Daniel James ind, men han er sådan mere kantspiller, det vil sige, on top of my head, så har de altså kun én topangriber, frontangriber lige nu, og det er Marcus Rashford. Så er der selvfølgelig rigtig mange United-fans, der vil skrive ned i kommentaren, jamen hey, vi har også Mason Greenwood. Ja, men lad os lige huske, manden er 17 år og har spillet 3 førsteholdskampe for United.
Den mand, det kan godt være, at han får et lille gennembrud, men uanset hvad, så kommer han altså ikke til at lave de mål, som der er i angriberne hos de andre klubber. Det tror jeg i hvert fald ikke. Jeg håber da selvfølgelig, at han sætter mig på plads og gør det rigtig godt. Der er ikke noget bedre end at se de her unge spillere bare smadre frem. Men jeg synes United, de mangler noget offensivt. De har været rigtig gode til at hente forsvarsspillere nu, men der har også været alt det her med deres midtbane, fordi de har jo hentet, eller de har mistet andre hitter. Og der har været snak om hele sommeren, man har næsten været 100% sikker på, at de også skulle miste Pogba. Han er der nu. Jeg tror, at hvis der kommer lidt modgang, så kommer Pogba til at gå helt ned. Jeg ved ikke, hvordan forholdet mellem ham og Solskjaer det er lige nu, men jeg kan godt forestille mig, at der skal ikke særlig meget til, for at det sådan går over stregen, og at det bliver noget fuldstændig kaos med Pogba. Så umiddelbart så tror jeg, at United de ender nummer 5, men det kan både være højere, og det kan også være lavere. Det bliver i hvert fald spændende at se, hvordan de gør det i den kommende sæson. Så kommer vi til det måske mest spændende hold på den her liste. I hvert fald top 2 med et af de andre hold, som vi mangler. Arsenal. Og det er det hold af top 6-klubberne, som har brugt allerflest penge. Og ja, hvorfor ikke? Fordi at det kommer også på et tidspunkt, hvor det skulle komme. Jeg tror, Arsenal de kommer i top 4 i år, fordi at de netop har handlet så godt ind. De har hentet Nicolas Pepe til offensiven. Hvordan han kommer til at klare det, det ved jeg ikke. Han har spillet i den franske liga og gjort det godt der. Er det nok til, at man også gør det godt i Premier League? I don't know. Lacazette gør det rimelig godt, må man sige, efter han er skiftet fra den franske liga. Så må det ikke, at de kan lave det samme trick med Pepe. Men på transfer deadline dagen i går fik de endelig forstærket deres forsvar, da de købte Kieran Tierney til venstrebacken. En mand, som jeg rigtig gerne ville have haft til Liverpool, som reserve for Robertson. Om han er klar til at gå ind i en startopstilling hos top 4-hold, top 6-hold, det ved jeg ikke. Jeg tror stadig, at Kolasinac han nok kommer til at spille flest kamp umiddelbart. Men så hentede jeg altså også David Luiz i Chelsea, og jeg har set rigtig mange forskellige meninger på Twitter omkring det her skifte. Men pointen er bare, 8 millioner pund, det er ingenting i den verden, vi lever af. Det er en mand, der de sidste år, de sidste 10, jeg ved ikke hvor mange år, har spillet i Chelsea, PSG, Chelsea, klubber, som på disse tidspunkter har været bedre end Arsenal. Så selvfølgelig skal Arsenal stå til at hente ham. Han er blevet ældre, han er 32 år nu, og har været lidt... han har haft lidt tendenser til at lave de her Mustafi-fejl, som jeg kalder dem, før i tiden. Nu er han blevet ældre og laver nok ikke så mange af dem mere, men det er bestemt en opgradering fra Mustafi, og det bliver nok ham og Sokratis, som kommer til at spille midterforsvar efter, som de også har skilt sig af med Koscielny. Udover det, så har de altså lånt Ceballos. Jeg ved godt, der er 1000 forskellige måder at udtale hans navn på. Jeg kalder ham Ceballos. Han har de lånt i Real Madrid. Hvad hans rolle kommer til at være, det ved jeg ikke. Skal han spille en defensiv midtbane? I don't know. Skal han spille 8'er? Skal han spille 10'er? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at det er en mand, som gør det rigtig godt, når han ikke har spillet i Real Madrid, hvis man kan sige det på den måde. Gjorde det rigtig godt i Real Betis. Gjorde det rigtig godt i sommers til 21 VM eller EM eller hvad det nu var. Så jeg tror også, det bliver en rigtig god handel. Alt i alt, så tror jeg virkelig, Arsenal de har gjort sig fortjent til en top 4 i år, og det skal de altså også med så mange penge, som de har brugt. Så kommer vi altså til nummer 3, som er mit eget hold Liverpool, og der er nok mange, der vil sige, jamen, hvordan kan du sætte Liverpool under Tottenham, og det skal jeg nok komme til lige om lidt. Men jeg tror, at Liverpool de ender nummer 3, fordi på transferfronten der er nærmest ikke sket noget. De har hentet Adrian i West Ham, som skal være reservekeeper efter millionær han smuttede, så har de hentet Harvey Elliott i Fulham og Sepp Vandenberg. Og det er to spillere, der er 16 og 17 år, og som ikke kommer ind og forbedrer en startelver lige nu. Det kan vi lige så godt sige. Og jeg tror simpelthen, at grunden til, at Liverpool ender nummer 3 frem på nummer 2 eller 1, selvom jeg selvfølgelig håber noget andet, det er, at de kommer til at være super trætte. Liverpool var rigtig gode sidste år til at undgå skader. Udover selvfølgelig Joe Gomez og Oxlade-Chamberlain og Firmino mod slutningen af sæsonen, så var de altså rigtig gode til at undgå skader. I hvert fald også til træninger, hvilket er rigtig værdsat i klubben. Men jeg tror simpelthen... Det tror jeg ikke, de kan gøre 2 år i træk. Jeg tror ikke, de kan undgå skader, og derfor ville det være så godt, hvis de havde haft nogle af de her unge spillere, Harry Wilson for eksempel, til at kunne komme ind og tage over, hvis en Salah nu skulle blive skadet, Firmino, et eller andet. Og i sidste ende, så tror jeg, det koster også Mané, Salah, Firmino, Alisson. De har alle sammen været afsted på lange ture med deres landshold over sommeren og har ikke haft så meget sommerferie. Så jeg tror simpelthen, at det i sidste ende er kræfterne og trætheden, der kommer til at koste Liverpool den her top 2-placering. Men jeg tror, jeg synes stadig, at de har det anden bedste hold, den anden bedste trup i Premier League. Jeg tror at bare, at trætheden kommer til at spille ind, og derfor tror jeg, at de ender nummer 3. Tottenham har jeg simpelthen til at ende over Liverpool, og det har jeg, fordi jeg også synes, at de har gjort det rigtig godt i transfervinduet. De har jo været kendt som det eneste hold i de 5 bedste ligaer, som ikke har hentet en spiller de sidste 2 transfervinduer. Men den her gang, der er de altså gået amok og har også brugt rigtig mange penge, ligesom Arsenal. De har hentet Ndombele i Lyon, Lo Celso i Real Betis og Ryan Sessegnon i Fulham. Og jeg vil starte med at fortælle om, hvorfor jeg tror, at det kan gå galt for Tottenham. Jeg har selvfølgelig sat dem som nummer 2, så jeg tror ikke, det går galt. Men de havde nok forventet at komme af med Christian Eriksen, hvilket betyder nu, at de altså har rigtig, rigtig mange midtbanespillere. De har Harry Winks, de har Sissoko, de har Delali, de har Eriksen, Lo Celso, Ndombele. De har rigtig mange spillere, som de skal holde tilfredse. Udover det, så ved jeg ikke, hvem der skal spille højre bak efter, at de kommer af med Kieran Trippier. Det bliver nok Kyle Walker-Peters eller Foyt. Og vi så Foyt under Copa America. Han er altså ikke
just den allerbedste forsvarsspiller. Det kan selvfølgelig være, at han er blevet bedre, eller at han bliver bedre, men umiddelbart så ser det altså ikke godt ud for Tottenhams højre bakke. Jeg synes dog, Kyle Walker-Peters spillede på kamp sidste år, hvor han faktisk gjorde det okay, men jeg synes stadig, at det er en nedgradering for Trippier, som havde en dårlig sæson sidste år, men vi ved godt, hvad han står for, og vi ved, at han er bedre end de andre. Og ja, Manchester City, dem tror jeg, de vinder igen, og de er bare skide irriterende, fordi vi står med, for eksempel, vi står med et Liverpool-hold, som er historisk godt, et af de bedste Liverpool-hold i historien, men City er bare bedre, de er bare bredere, altså der er bare ikke så meget at gøre. City har hentet Joao Cancelo i Juventus, og de har hentet Rodri i Atletico Madrid. Rodri, som skal være erstatningen for Fernandinho, jeg mener dog ikke lige nu, at han sådan faktisk er i nærheden af Fernandinho. Det kan han blive i fremtiden, måske kan han lære lidt af ham her de næste par år. Og Joao Cancelo, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det, fordi at de skiller sig af med deres reservehøjreback i Danilo, for at få en mand ind, som man tænker, han burde spille fast. Men hvad er så planen? Er det planen, at Kyle Walker skal ind i et tremandsforsvar, og så Cancelo wingback? Jamen det gør jo bare, at der er en af de gode midtbanespillere, der skal spille mindre. Eller er det meningen, at Kyle Walker slet ikke skal spille? Det må City om. En ting er helt sikkert, de har den bedste trup i Premier League, de har den bedste startelver i Premier League, og det er derfor, at jeg tror, at de vinder mesterskabet endnu en gang. Så jeg vender sådan ser min Premier League prediction ud. I må rigtig gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes, jeg skulle have gjort anderledes i min prediction. I behøver ikke at skrive alt muligt med, at jeg er Watford-fan, hvad fanden snakker du om, at de kun ældre nummer 11, selvfølgelig vinder de. Fordi ja, det tager jeg simpelthen ikke til mig, det må jeg sige. Men jeg håber selvfølgelig, I nød videoen. Godt at være tilbage i Danmark. Nu kan vi starte YouTube-grinden igen, stream-grinden, som selvfølgelig allerede starter i den her weekend. Men I må selvfølgelig rigtig gerne smide et like, hvis I godt kunne lide, at jeg valgte at lave en Premier League prediction alligevel, selvom jeg i første gang ikke havde sagt, at jeg ville. Men vi gjorde det. Husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi også bare i næste video.